pubblico, come da noi, la spera. Vi tager lige en rense, det var til nummer 7, Louise Osborg.
27, Ligge Grot. Thank you.
sted tiktok. Det er Thank you.
med Marcel Sevillas nummer 25, Trine Østergaard. Thank you.
tæt på sporten. FC Midtjylland og Aftens Kamp sponsorerer Autoborg i Tro Center Ligas verdens bedste rundbeskyttelse. Man skal bruge nogen en god ud af øje i hænder.
Thank you.
udvisning til FC Midtjyllands nummer 27, Elias Kohn. Thank you.
Og så er der spændende nyt ned fra Malta, der er Niels Hansen scoret. Og det er efter 2 minutter spil, at Lena Dresen har vandt den her på 1-0. Og så var der en 2-0 udvisning til Sovjetlandspiller med nummer 27, Nicke Groth. Altså, hallo os her i en anden af Danmark og får en 1-0 spiller i overtag. Skal vi give spillerne over?
Yeah!
Let's go.